Så Eigil, nu synes jeg egentlig, du skulle tage og spørge, om du ikke kan få en hyre igen, fordi det trænger jeg til, at du skal ud og sejle. Jeg blev ansat i Holmens Kirke i 1985, og i den der specielle kombinationsstilling, som der kun var en af i Danmark. Jeg sad i den stilling, som var en fremskudt stilling i orlovspræstetjenesten, at jeg jo så var i stand til. Så jeg blev jo sendt ud at sejle i stor stil. Min kone, som selv er præst, hun havde jo regnet med, at vi skulle sidde ude i en præstegård ude på landet. Jamen, jeg sejlede jo... det var mine lækker, der havde vi jo skoleskib dengang i det Møn og Fyn, men mest Møn. Og der sejlede jeg rigtig meget, for der var jeg også kadetter ombord. Og der fik jeg, der lærte jeg alle noder, og ikke mindst alle ugenoderne, og det var en fantastisk tid. Altså. Og jeg vil sige, for mit vedkommende, der var det altså bare, hvis jeg må bruge sådan et stærkt udtryk, det var simpelthen en kærlighed fra dag et. Altså. Jeg har holdt så meget af den tjeneste, og også det møde, der var. Fordi jeg mødte jo nogle helt andre mennesker, end man ville møde som almindelig præst ude på landet og så videre. Så jeg var meget struktureret omkring det, fordi det var rigtig vigtigt for mig, at jeg lærte besætningsmedlemmerne at kende. Fordi det var det, jeg var med for. Fordi jeg var med som præst, kan du sige. Og vi har jo sådan nogle fine ord i præstlig sammenhæng, det hedder sjælesorg. Og det lyder som om, at man ligger på gravens rand. Det behøver det ikke være. Men jeg var jo også med som socialrådgiver og samtalepartner. Og sådan den der person, som har fuldstændig tavshedspligt, men samtidig med også taleret, også over for skibets ledelse og sad med i, var også med til møder hos chefen og sådan nogle ting. Jeg havde jo en kirkegangsprocent, som enhver sognepræst ville misunde mig, fordi det var jo stort set kun det personel, der var på vagt, der ikke var med til gudstjeneste. Og det var alt efter, som hvordan vejret var selvfølgelig, men i golfen var det jo ekstremt godt, men det var jo så godt, så vi var nødt til mange gange at komme og være indendør. Det var med tre salmer og korte og så med lidt tekstlæsning og sådan prædiken tale, og det var for mig var det et vigtigt forum, det der, fordi den brugte jeg jo. En prædiken skal både være politisk, og den skal ikke være politisk, men når man er ombord i sådan et skib som det her med så mange mennesker og så videre, så er det meget vigtigt at få sagt noget om både det ene og det andet, og det er sådan noget, vi præster vi godt kan, så det gjorde jeg. Det har jo betydet en hel masse livslange venskaber. Det vil jeg da godt prioritere og sige rigtig meget, at jeg er meget taknemmelig for. Og at jeg føler mig som fuldstændig integreret og som en vigtig del af søværnet. At de kan nok leve uden mig, men altså, jeg kan ikke leve uden søværnet på den måde. Det har det i hvert fald betydet. Og så har det jo så også betydet, at den tjeneste, jeg så sidenhen fik som orlovsprost og som koordinator af orlovspræstetjenesten, og også med masser af udsendelser af orlovspræster, også til operationerne i Afrika og så videre nu her. Så det har da givet mig en væsentlig erfaring, som jeg synes er kommet søværnet til gode i de år, hvor i de her 17-18 år, jeg har været provst også for søværnet. Så jeg synes, jeg er blevet en meget bedre præst, fordi jeg har fået lov til at møde så mange mennesker, som mange andre præster slet ikke får lov til. Og det betyder, at jeg har været rigtig godt rustet, også til at være præst hjemme i Holmens Kirke, og til at varetage alle de kirkelige handlinger, der er forbundet med at være præst i Holmens Kirke af søværnets personel. Jeg har jo meget nem tilgang til at tale med dem om både og det at være den, der er udsendt, men også den, der er ægtefælle og være hjemme, fordi det ved jeg så glimrende fra min kone. Hun kom til at sætte så stor pris på det, så det skete ikke sjældent i en del år, hun sagde. Så Eigil, nu synes jeg egentlig, du skulle tage og spørge, om du ikke kan få en hyre igen, fordi det trænger jeg til, at du skal ud og sejle.